Hvad griner du af? Ingenting, lille ven. Ikke det mindste. Jeg tror, han grinede af os. Ved du hvad, Lampe? Du er sørme kvik i pæren. Tak. Hey. I føler jer virkelig knyttet til den unge, ikke også? Jo, han var vores herre. Det var sørme sødt, og han kan komme tilbage, hvilken dag det skal være, ikke? Sådan bare kom fløjtende ind ad døren, som om ingenting var sket. Rigtig eventyrslutning, ikke? Ja. Det er da en mulighed. Tja, vi prøver da at se optimistisk på det. Optimistisk? Du har da vist kluder i kredsløbene, hva'? Ved du hvad, du kan bare lukke i. Hey, hvad bliver jeg bange, støvser? Hvad vil du gøre? Suge mig ihjel? Hvad fejler I gutter egentlig? Man skulle tro, I lige var kommet ud fra samlebåndet. Kan I ikke få det ind i kronen? Vi er blevet svigtet og forladt. Han elsker os. Nemlig. Hvad så? Han er barn, han har familie, de flytter væk, han flytter med. Slut, dut, finale. Men måske er der en... Han kommer ikke mere, sådan er det. Ja, så har du talt med ham for nylig, eller hvad? Måske er de lige på trapperne. Tror du virkelig det? Jeg taler ikke til dig. Tilsammen har I højst en wattstyrke på 5, måske mindre. Det er forbi. Vi er lige til ophuggeren. Du kan gøre, hvad du vil. Vi opgiver ikke håbet. Hvor rørende, Restar. Lige om lidt bryder jeg nok sammen i krampegårdet. Du er bare jaloux. Mig, jaloux. I er jo blevet i pæren. Hvad? Ja, fordi herren aldrig legede med dig. Fordi du hænger fast i væggen. Er vi nu tilbage ved den dumme påstand igen? I tror ikke, jeg ved, hvad der foregår herinde. Men jeg ved godt, hvad I har gang i. En sammensværgelse mellem jer lavvandsnisser. Ja, alle til håbe. I tror, I er bedre end mig, fordi I kan komme rundt. Jeg er ikke en valid. Jeg skal faktisk hænge på en væg. Jeg elsker at hænge på denne her dumme væg. Det er ikke min skyld, at ungen ikke kunne nå op til mig. Vi mente det ikke, herre. Det er mit job! Nej, vent, vent. Stakkels ventilator. Hvem kunne vide, at han tog det så tungt? Han var alligevel bare et stort fjols.